Jakob Poulsen. Og det gør han. Hey! Jakob Poulsen! Sådan! Danmark 12 minutter fra VM-slutrunden i Sydafrika. AGF's Jakob Poulsen. Sikke en hammer. Sikke et skud. Lagt til rette af Niklas Bentner. Han har løbet og løbet. Han fik en kæmpe chance i første halvleg. Og så hammer han til den her. Et guldhug fra Jakob Poulsen. Wow! Og det er lige præcis den mulighed, som vi har snakket om før. Skud udefra. Landskamp nummer 7. Mål nummer 1. Jakob Poulsen. Men vi skal altså lige holde fokus i lidt mere end 10 minutter endnu. København går helt amok. Danmark går amok. Lørdag aften. Efterårsferien er lige startet. Hallo.